Mit navn er Magnus Nørgaard Grønset, og jeg er en GripGrab Local Hero. Velkommen til mit favorit træningsspot. Jeg kommer oprindeligt fra Roskilde, men går til daglig i 3.G på Ruhr Kostgymnasium, hvor jeg kører mountainbike. På trods af, at vi ikke har så mange højdemeter, så er banen rigtig god til at køre intervaller på, fordi at vi har så mange sving og så mange korte stejle bakker. Jeg startede med at køre mountainbike i april 2010, men skiftede sæsonen 2011 til landvejen. Det blev dog ikke nogen større succes, og jeg skiftede derfor tilbage til mountainbiken og hoppede igen i mine baggy pants. Jeg er super glad for at være sponsoreret af GripGrab, som jeg mener laver nogle virkelig fede produkter. Mit yndlingsprodukt er Supergel XC-handsken, som giver et rigtig godt greb, men samtidig yder den komfort, som det kræver, når det går vildt for sig. Og så ser den bare godt ud.